Okay, det der er godt ved Grønland og rigtig Grønland, det er is. Og vi har lige fundet nogle stykker her. Og vi skulle have det med hjem til drinks, jo. Jeg er ikke sikker på, det er indholdsis. Det er i hvert fald is. Okay, så tager jeg det med. Okay, så kom. Så er julemanden også rigtig Grønland. Og julemanden, han bor lige herinde bagved. Og det er hans plads. Virkende sne under meddernes vislende lyd. Vi er afsted. Hansene hunde med haler, der lover at bryde. Vi er afsted. Frostklare luft. Den skæreste duft. Bølgende nordlys, der tænder sig selv. Kursen er lagt. Skavlerne strakt. Hen over isen og pisken slår smæld. Når det er nat, lyser månen og stjernerne vej. Vi er afsted. Isfjældes blå silhuetter står vagt hver for sig. Vi er afsted. Frostklare luft. Den skæreste duft. Bølgende nordlys, der tænder sig selv. Kursen er lagt. Skavlerne strakt. Hen over isen og pisken slår smæld. Wow, okay. Nisse. Og masser af dejlige frugter. Og hvad har vi hernede? Nej, hvad er det? Den er tom. Hvad, vi har spist det hele. Nej, hvor er det henne? Hvem har spist det? Wow, det er Nisse. Har du spist det? Hej. Her har vi lagt alle vores gaver, som I har sendt til os. Og det ser ud til, at der lige er nok til juleaften til mig og Lise. Så det er vi rigtig glade for. Tusind tak for det. Hej alle sammen derhjemme. I må have en rigtig glædelig jul, og vi håber, at I har nydt vores lille video. Så her fra mig og Lise. Glædelig jul og godt nytår. Hej hej. Hej hej.